Jeg var ikke klar over, at der var så stor forskel på lønnen efter 3F's og Krifas overenskomster. Jeg har hele tiden, mens jeg har arbejdet på gartneriet, været aflønnet efter Krifas overenskomst, men det viser så, at jeg ifølge 3F's overenskomst havde krav på 15 kroner mere i timen, og jeg har fået en efterbetaling på 125.000 kroner.